Vi skal jo onsdag middag, og fredag den 1. september, der er der late night i Ølgod, og hotellerien de er også med der fredag aften. Hvad kan I byde på, Lone? Vi byder på en buffet. Man kan komme ind og hente herinde i caféen. Ja. Teltet bliver rykket lidt længere hen ad gaden, så man skal bruge caféindgangen, fordi ja. Vi har en fest nede i storsalen, så vi rykker det ned for enden af hotellet. Ja. Og der laver vi en buffet, hvor man kan få karbonader, grønærter, kartofler og rødbeder, og man kan få bøf bayonnaise, hvor der er både kartofler og ærter og bayonnaisesovs til, og så kan man spise, hvad man vil af buffeten. Og så har vi æblekage og jordbærkage som dessert. Hvad skal så noget koste? Jamen 135 per person, og børn det er 60 kroner per person. Ja. Så dansk mad? Ja, jeg ved godt, temaet er spansk, men vi kører nu en traditionel buffet. Ja. Ja. Lone, på fredag, hvornår er teltet åbent for mad? Vi har åbent fra 5:30 til 8:00.